Hey Miki, Hvad? jeg har noget, jeg skal vise dig. It's not Halloween anymore. It's not spooky anymore. No spook! No spooks! No spook in this town! Nu skal vi bare sådan sige sådan, bare sådan, have det hyggeligt, ikke? Sådan... Jeg tænker ikke, det skal være sådan, yo, what's up? Slash that like button! And remember, 1 million likes! 1 million likes! 1 million blacks, oh, I'm gonna kill this man! Jeg hader det her. Hallo! Og velkommen til Dværgkrisen. I dag er den 2. december. Kan du gætte, hvad det betyder? Det betyder, at vi skal til at gå på toilettet. Men for at fejre, at det blev jul, så har mig og Mikke tænkt os at lave en adventskalender. Og den måde, det kommer til at foregå på, det er, at vi har taget en masse madlibs. Det betyder, at vi har nogle historier, der mangler nogle ord i. Og de ord skal vi selvfølgelig ind, uden at vide hele konteksten til historien. Hvilket betyder, at vi ender med at få en historie med nogle fuldkommen random twist og drejninger i. Så, og så til sidst, så har vi tænkt os at lave den historie om til en rigtig sketch. Så jeg har en bog her, fyldt med ord, der mangler. Så jeg tænker, at vi bare tager den første historie her. Så okay. Miki. Ja. Jeg skal bruge tillægsord. Bred, hvis du ikke... lav. En lav. Og så kan jeg bruge endnu tillægsord. Bred. Bred. Skal jeg bruge en farve? Pink. Og så tillægsord igen. Aflanget. En aflang? Ja, okay. En farve igen. Lilla. Lila. Lila. En kropsdel. En kropsdel? Ja. Det venstre næsebor. Det venstre næsebor. Okay. Så skal jeg bruge et navneord. Han lavede lidt flop. Nå, ja, det kan godt se. Han er lige så træt, som du er. Ja. Et navneord. Hvad kan man sige? Alt i hele verden. Ja, det ved jeg. En bog. En bog. Et bog. Et bog. Jeg kan ikke huske, er det en eller et bog? Hedder det bogen eller boget? Nej, bogen. Der skal bruge et nummer. You know what I mean. 69. Nej. Bare sådan. Bare sådan. Så skal jeg bruge et dyr. Mammut. Mammut. Okay. Ja, ja, det tæller, det tæller. Et udsangsord. Sæde. Sæde. Så skal jeg bruge et navnord. Et skab. Og et navnord igen. Et bat. Bat. Og et sidste navnord. Et billede. Hvad siger du? Et billede. En der firkantet Rasmus, der viser et billede. Ja, du snakker bare sådan her. Så jeg kan ikke rigtig høre det. Et billede. Bare for sjov skyld, hvad er der på det billede? Dig. Du bliver hængt. Mig, der bliver hængt. Hvorfor sagde jeg det? Okay. Yes. Nå, lad os se, hvordan historien ser ud så. Julemanden er en sur mand, som er klædt i en dum blå dragt, med et lavt bælte og en bred pink hat. Han har et aflangt lilla skæg, og hans venstre næsebor ryster som en budding, når han griner. Hver jul rider han rundt på himlen i en bog fuld af gaver, som er trukket af 69 mammutter. Julemanden sidder ned igennem folks skorsten og efterlader klædeskabe, batte, og billeder af Rasmus, der bliver hængt under juletræerne.